Kender du det? Hvorfor er det, at vi kan bruge så mange år på noget, som vi ikke har lyst til, bare for at undgå os selv? Fordi jeg ved, at jeg ikke er den eneste. Jeg ved også, at jeg aldrig rigtig kommer til at stoppe. Jeg ved også, at det eneste rigtige arbejde, der findes i den her verden, er at øve sig i at lade være. Fordi jeg vil gerne have succes i mit liv. Jeg vil gerne have penge nok til de ting, jeg har lyst til. Til at fodre min familie. Til at give min kæreste gaver. Jeg vil gerne have friheden til at gøre, hvad jeg har lyst til, når jeg har lyst til at gøre det. Jeg kunne godt tænke mig at være komfortabel i min egen krop, mens jeg gør de ting, som skal til for, at jeg kan leve det liv, jeg godt kunne tænke mig at leve. Og af en eller anden grund, så er det stadigvæk svært for alle. Og jeg er klar over, at det her måske ikke rigtig giver mening for de fleste. Det kan godt være. Men jeg ved også, at det som du mærker, og det som du går med, og det du kæmper for at undgå, er præcis det samme, som jeg kæmper for at undgå. Forskellen er bare, at jeg har gjort det til mit arbejde at lade være. Og at jeg vælger at sige det højt. Så det kan godt være, at du ikke forstår, hvad jeg siger. Men hvis du ikke gør, så er det fordi, du ikke rigtig tør at mærke det. Selvom det er så svært for mig at sætte ord på, selvom det er så ubehageligt for mig at stå ved. Det her, det er et super godt eksempel på præcis, hvad det er, der sker, når man er bange. Fordi der var retningen, kan du se det? Fordi jeg er hunderad for at stå her og snakke til nogen, der ikke responderer. For så senere hen at finde ud af, at det jeg har sagt ikke giver nogen mening overhovedet. Det er min værste frygt. Og hvad er det så, der sker? Det der sker er, at jeg siger en masse ting, som ikke giver nogen mening. Fordi jeg ikke tør give slip og bare sige det, der kommer til mig. Og det som jeg gerne vil med indre arbejde, med den her virksomhed, med hele det her brand, den her idé, er, at jeg vil gerne invitere til at gøre det indre arbejde. Jeg vil gerne gøre det synligt og muligt for dig at træde ind i en verden, som er her for at give dig det, som du gerne vil have. Og den bedste måde, at jeg kan gøre det på, den bedste måde, at jeg kan vise, hvad arbejdet er, og hvordan du kommer i mål, er ved selv fucking at gøre det. Jeg kunne gøre så mange andre ting, end at stå foran et kamera og snakke om noget, som måske 3% af dem, der ser den, rent faktisk forstår og får noget ud af. Så i et forsøg på at trække alle trådene sammen. Jeg skal lege. Jeg skal jo lege. Ikke være seriøs. Der er ikke nogen, der gider at høre på en, der er seriøs. Jeg gider ikke at være seriøs. Så det her, det tror jeg er det, der hedder en intro til min YouTube-kanal. Og formålet med den her YouTube-kanal er at få dig til at klikke på min hjemmeside og booke en tid med mig, sådan så du rent faktisk kan tage dit liv til næste niveau. Eller bare for måske at trække lidt
af mine oplevelser. Måske endda bare for lidt underholdning, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg er så underholdende at se på. Men i det mindste står jeg i en lille bitte lejlighed iført mit nattøj, så det er da lidt underholdende. Okay, så det er mig, der er mig. Det er mig, der prøver at være mig. Og jeg lægger ikke nogen... Jeg prøver at lade være med at lægge låg på. Og jeg prøver at være autentisk, og jeg prøver at vise, at man faktisk godt kan stable en virksomhed, og rent faktisk godt kan gøre noget godt for andre. Selvom man bare er sig selv. Selvom man ikke prøver at være noget. Så samtidig med at jeg siger det, så lægger jeg jo så selvfølgelig mærke til, at jeg lige nu prøver at være noget. Men så opdager man det. Og så kan man lade være med det igen. Det er uhyggeligt for mig at snakke til kamera, fordi du er på den anden side. Men du er ikke lige her. Så jeg kan ikke høre dig. Og det er det, jeg gerne vil blive bedre til. Så derfor gør jeg det her. Right. Og så synes jeg, at det vil være pisse fucking fedt, hvis du beslutter dig for at gøre et eller andet lige det her sammen med mig, så vi kan gå turen sammen. Fordi jeg gør ikke det her for min egen skyld. Jeg gør det her for din. Og selvom det måske ikke giver særlig meget mening nu, så er min intention, at det kommer til at give mening. Jeg kender selv værdien. Og hvis du har set så langt, som til nu, så kan du også se værdien. Hvorfor er det føles som om, at jeg står og overbeviser mig selv? Haps, der var den igen. Der var den igen. Og det er så interessant. Hold nu kæft, hvor er det interessant. Jeg står og snakker til et kamera. Og det gør mig pisse fucking bange. Og jeg ved ikke engang rigtigt, hvorfor det gør mig bange. Men jeg ved, at jeg gør det, fordi det gør mig bange. Fordi jeg synes, det er sjovt måske også. Ja.